Og vi kører! Take 13 alle sammen. Howdy Danmark. Godt nytår. Godt nytår. Sig noget mere for fanden. Hej. Den her kommer på YouTube, så jeg vil elske den. Og her er instruktøren. Nu skal vi lige køre min helt spændende nye bil fra Så er der op på bordet alle sammen. fra Nico i EU. Og det er fuldt. Og det er overraskende. Og det er overraskende. Det er ødelæggende. Det her kommer på YouTube. Hej kære seere, det er mig, Emil. Har du allerede stoppet den? Nej, vel har jeg. Nej, men hvad? Take 13. Nej. Okay, så. Det var altså et, og vi laver måske en tur. Stop. Okay.